Vejle Boldklub har forlænget kontrakten med midtbanespilleren Mohamed Alhadan, der kom til klubben i sommer. Mohamed Alhadan kom til Vejle Boldklub i sommer, og nu har parterne valgt at forlænge samarbejdet. Vejle og Alhadan er nemlig blevet enige om en ny kontrakt, der strækker sig til sommeren 2020, skriver klubben på sin hjemmeside. Alhadan er 20 år og kommer fra Bahrain, og Vejle er spillerens første klub uden for hjemlandet. Jeg udlever min drøm som professionel fodboldspiller i en europæisk klub, og det er stort at komme til Vejle eller Danmark. Alt er meget professionelt i VB, og jeg udvikler mig hele tiden. Jeg er fortsat en ung spiller, og jeg har meget at forbedre og udvikle i de kommende år, så jeg er glad for, at VB ser et fremtidsperspektiv i mig, så min positive udvikling kan fortsætte i et meget professionelt miljø, siger Mohamed Alhadan. Mohamed Alhadan spiller på Bahrains U21-landshold, hvor han til med at anføre streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.